Jamen, er det så filmbyen, vi er i? Vi rykkede herud i 1997. Og der havde hele området stået tomt i 4 år, efter at militæret havde forladt det. Trier holdt meget af, at vi havde ligesom en militærlejr i forfald. Vi har et hus, der rummer firmaets producer. Og modsat administrationsbygningen, så er det jo herovre, hvor det er hårdt og følelseskoldt. Hvad der også skal være, hvis vi skal kunne levere så mange film, vi gør i den kvalitet. Meget smukt er der her en pissenissepark. Det er tilladt og absolut velset at lade sit vand ud over disse herlige figurer. Saunaen, svømmebassinet, som vi bruger året rundt. Vigtige elementer, det er altid muntert med kundepleje og hive en masse beslutningstagere ind og være nøgne sammen. Filmens producer er jo instruktørens tætteste samarbejdspartner. Det er altså en vidtfavnende opgave, der spænder alt til lige fra at sørge for logistik til plakattænkning. Vi har i Sisse Kravn Jørgensen og Louise Vest, de to fremmeste producer i Skandinavien, så der er vi privilegerede. Og det er sjovt nok blevet et kvindejob, hvor jeg tror, det tiltrækker mange kvinder og sidde med hele magten. Det passer dem. Alt, hvad der er koldt og forretningsmæssigt, det er kvinderne, der har overtaget det i dansk film. Vi har lavet indtil flere Lars von Trier-film, som udspiller sig i USA. Så vi har møbler, køleskabe, amerikanske lamper og rekvisitter, så vi kan stort set kan bygge et mini-Amerika på vores eget studie. Tennisbanen var essentiel for os, da vi flyttede ud, fordi vi synes, at skulle vi bo i en forladt militærlejr, så skulle der også være et eller andet overklasseelement, et eller andet sofistikeret herude. Så det var faktisk det første, vi overhovedet brugte penge på, var at få etableret en tennisbane. Vi kan bygge store udendørs dekorationer. Thomas Vinterbergs film, Dear Wendy, byggede vi jo en hel by herude og filmede i. Så står der jo altid på sådan en filmstudie, Allandsens mærkelige ting og sager. Har vi så en birkeskov? Vi sætter jo tit op altså på studiet, når vi filmer, har vi jo vinduer. Og uden foran vinduerne, der er der dybest set bare en grim murstensvæg. Men der sætter man jo så for eksempel nogle træstammer op og illuderer, der er natur lige uden foran vinduet. Vi har filmet her i ret lang tid på vores filmatisering af Jussi Adler-Olsens krimiserie Afdeling Q. Den første bog i serien Kvinden i buret har vi lavet alle studieoptagelserne her og bygget en hel politienhed op inde på studiet, vi skal bruge til de næste 3 filmatiseringer, vi skal lave af Jussis bøger. Den næste, som vi starter optagelserne på i efteråret 2013, bliver den bog, der hedder Fasandræberne. Jeg hader den. Nej, for satan, lede lortekrapyl, fy for helvede. Jamen, plejehjemmet hedder det, fordi det er jo, antyder jo, at det er de ældre medarbejdere, der holder til herovre. Men det er jo samtidig også dem, som står for alt, skal vi sige, alle de hårde services her, jura, økonomi, ledelse. Jamen, jeg holder meget af at have kontor her, hvor alle kan se mig, hvor jeg kan se alle. Der er bogstaveligt talt direkte adgang til mig, når som helst. Selv når jeg lige tager en lur efter frokost på sofaen, så er det i fuld offentlighed. Charlotte Gainsbourgs kønsdele, der hænger det op fra filmen Antikrist, hvor der blev klippet lidt i dem. Guldpalmerne for Dance in the Dark, der er en Oscar for Hævnen, der hænger der. Det er, ja, det er et liv. Det er et liv. Og her har vi en skitse til en statue af mig og Lars von Trier, som vi skulle have bygget i 14 meters højde herude. Det viser, at den var lidt kostbar at få lavet i bronze. Men skal vi sige, en eller anden gang bliver der måske råd til den.